Vi går videre, og så sætter vi ben på bordet. Benene vil jeg have til at sidde en lille smule inden for bordpladekanten. Så derfor så opretter jeg nogle flere ref planes til at styre placeringen af bordene, eller af benene. For at være helt sikker på, at de sidder det rigtige sted, så målsætter jeg dem lige. Og jeg siger, den skal måske sidde på 100 fra. Den er jeg sådan lidt ligeglad med, om jeg kan justere. Det interessante for mig, det er, at den sidder så langt fra kanten. Så jeg kan enten vælge, hvis jeg vil have den konstant, så kan jeg vælge at låse den. Jeg kan også vælge at klikke på den og sætte parametre på. Så er der ikke tvivl om, hvad den betyder. Ben fra kant, hvor er, vi kan kalde den afstand. Og det kan være en type. Det var ikke ret godt stavet, hva'? Og det parameter kan jeg godt hæfte på flere målsætninger, for det skal jo være det samme. Så har jeg styr på den afstand, så skal jeg sætte ben på. Til den der vil jeg bruge den, der hedder en blend. Jeg vil godt have et ben, der er måske lidt tykkere foroven, og så går det ind og bliver tyndt ned for neden. Så jeg bruger en blend. Edit top. Der vil jeg tegne en firkant. Vi kan hæfte den på her. Jeg siger, vi laver lidt kraftig ben, så vi kan se forskel. 100 gange 100. Jeg låser den til de to linjer, der styrer benene. Og så sætter jeg en målsætning på fra den ref plane til den streg på 100, og den låser jeg. På samme måde markerer jeg den der. Så nu har jeg styr på, at den der linje, den er låst til det ref plane, det vil sige, at benet det følger med, hvis jeg laver bordet bredere. Og så har jeg styr på, at afstanden mellem de to streger, den altid er 100. Så skifter jeg over og laver det nederste profil. Det kan også være en firkant. Jeg låser til de to ref planes. Så sætter jeg en målsætning på fra ref plane til kanten. Og finder hængelåsen og siger lås. Man har kun et bud på det, ellers så skal man lige gøre det om. Og finder den der. Så klikker vi OK. Så går vi i front view for at se, hvordan det ser ud. Det ser fint ud. Det skulle egentlig vende om. Det kan vi bare sådan lige trække i top og bund her. Så tager jeg bunden, eller toppen, og så trækker jeg den op til underkant af bordplade. Så svupper den lige ind på, og så låser jeg den. På samme måde gør jeg med bunden. Kører den ned på, og låser. Det vil sige, at hvis jeg nu ændrer højden, så skulle den meget gerne følge med op. Det ser også ud til, at den gør. Så skal vi sådan set bare have benet til at sidde i alle fire hjørner. Vi kan lige mirror den rundt, og så skal vi lige ind og have fat i den igen. Og editere, for at lige tjekke, om de også er låst her. Det er den der garanteret, ikke? Så aligner vi dem lige igen. Den der skal alignes til den. Den der skal alignes til den. Og så kunne jeg jo aligne
De der to V'er jo altid skal være lige store. Bredden har jeg ikke noget at aligne på, så der sætter jeg en målsætning på. Den skal være 100 og låser. Og den accepterer vi. Så gør vi lige det samme med de to her. Flytter dem herned. Lige tjekker. Nå, det kan være, den er låst så. Den ser ud til at være låst til den. Nogle gange så låser den selv, og nogle gange gør den ikke. Det er man nødt til at prøve sig lidt frem med. Jeg låser den der, og så sætter jeg en målsætning på. Og så tager jeg lige basen også og ser, om den her styr på den. Der kan jeg låse den op til den. Og målsætning på. Nu gør vi lige hurtigt det samme her. Det er vigtigt, at man lige kommer hele vejen rundt, så benene de ikke flyver, når vi ændrer størrelse på den. Nå, det ved den ikke. Sætter vi bare en mållinje på. Så prøver vi lige at hente den ind i projektet igen. Der var vist lige nogle ben, vi ikke fik låst i højden der. Ellers ser det meget fint ud. Så vi kører lige tilbage i familien. Går i front view. Så tjekker vi lige, hvad det var for nogle ben, vi ikke fik låst. Det kan vi ikke rigtig se her. Men så kan jeg bare ændre højden herinde til noget andet. Så stikker de nemlig ud, dem der ikke er låst. Igen kan jeg enten trække dem ned. Det er der, hvor jeg gerne vil låse. Eller jeg kan bruge align. Og køre dem ned på den måde. Nu der ligger der lige to ben der. Og så skulle det gerne se ordentligt ud.